Hej alle sammen, velkommen til den her video. Som I kan se på titlen, så er det her en Get Ready With Me Chit Chat. Jeg har min makeup hernede, og så har jeg også min te med i dag. Jeg drikker kamillete, som er noget af mit yndling, seriøst. Den er så dejlig og rigtig god, især her om vinteren. Jeg vil gerne snakke med jer om det der med at være perfekt. Og det kan være for eksempel det med at være det, at man føler, at man skal se perfekt ud, eller at man skal være perfekt til ens arbejde, eller at man skal være perfekt til ens uddannelse. Det der med at føle virkelig, at du skal have styr på det hele, og du skal der ikke er plads til fejl, eller hvis du føler, at du ikke ser perfekt ud, så er der ingen, der kan lide dig, og så er der ingen, der vil være venner med dig, fordi hvem vil være venner med en, der ikke er perfekt? Alt det der vil jeg gerne snakke om i dag. Jeg håber, at I kan genkende noget af det. Jeg starter lige ud med mine øjne på. Og jeg synes, det er lidt, måske tænker I derude, at det er lidt ironisk, at jeg snakker om det her emne, mens jeg lægger min makeup. Makeup er først farligt, når du føler, at du ikke kan gå med makeup. Altså, når du føler dig grim uden makeup. Jeg føler mig ikke grim uden makeup. Jeg føler, at jeg er lige så pæn som med makeup, hvis man kan sige det. Grunden til, at jeg gerne vil tale om det der med at være perfekt, er fordi jeg har haft en fortid med, hvor at jeg har følt, at jeg har skulle være det bedste jeg, eller den bedste individ, eller den perfekte pige, hvis man kan sige det. Jeg havde en lang fortid med det. Især da jeg kom i puberteten, der begyndte jeg at sige, ej, nu skal jeg virkelig være den perfekte pige i forhold til drengen. Og det er så underligt at sige, men jeg gik sådan rundt og tænkte på sådan nogle tanker der, og følte, at jeg skulle gøre mig om. Altså, jeg skulle virkelig gøre alt for at please folk, som var omkring mig. Og ikke nødvendigvis gøre det, som gjorde mig glad, men det, som gjorde andre glade. Og det kan være mega farligt, når man begynder på at leve sit liv ud fra andres forventninger og andres syn på en selv, eller bare ud fra de tanker, man føler, andre har om en selv. Har I set den der serie på DR2, tror jeg det er, som hedder De Perfekte Piger? Jeg har set to afsnit af serien. Det er en dansk serie på TV. Og den går ud på, at der er, hvor mange er der? Jeg tror, der er fire piger, som mødes en gang om ugen og fortæller om hvad de har svært med ved sig selv. Og for eksempel er der nogen, der er en, som går rigtig meget op i, hvilken tøj hun har på, og hun føler, hvis hun har tøj, som ikke er sådan samfundsmæssigt trendy, altså hvis hun ikke har trendy tøj på, så føler hun, at folk vil se ned på hende, og at folk ikke vil acceptere hende, som hun er, og at hun vil være kedelig, og at folk vil føle, at de gider ikke spille deres tid på hende. Okay? Så meget sådan overfladisk. Hun blev meget styret af det overfladiske, hvis man kunne sige det. Den her serie fik mig virkelig til at tænke sådan over, hvor meget jeg kunne genkende noget af det, som de fortalte om. I hvert fald, da jeg var yngre. Fordi det er noget, man virkelig skal arbejde bevidst om, for at netop at slippe væk fra den der kontrol socialt. Ja, det er lidt social, mental social kontrol, hvis man kan sige det. Det der med, at man bliver styret af andres, eller ens egen tanker om, at andre tænker om en selv. Fordi det betyder faktisk ikke, bare fordi man går rundt og føler, at andre vil se en på en bestemt måde, eller vil behandle en på en bestemt måde, hvis man så sådan og sådan ud, ikke? Så er det jo ikke altid rigtigt, faktisk. Folk behandler dig, som du behandler dig selv. Tænk på det. Folk behandler dig, som du behandler dig selv. Lige sige, at selvom man bliver ældre, altså, betyder ikke nødvendigvis, at man accepterer mere sig selv. Og fordi det der med at elske sig selv og opbygge sin selvværd, er noget, man skal aktivt gøre hver eneste dag resten af sit liv. Det er jo ikke fordi, at du på et tidspunkt bare siger, nå, nu,
så er det nok. Så har jeg mit selvværd, og nu er jeg bare den, altså jeg er glad for mig selv, og sådan er jeg. Tænker ikke på andre, hvad andre siger og alt det der, ikke? Fordi man skal nærmest, livet kaster en masse forskellige situationer i ens liv. Og det er de her situationer, som faktisk gør, at man lærer sig selv bedre at kende, og man styrker sit selvværd. Alle de gange, hvor man er utilpas, og hvor man er nervøs og bange, og sådan føler, at der er noget i ens indre, der bare sådan skriger sådan, åh nej, jeg vil ikke agtigt, hvis man kan sige det. Det er mange af de situationer, hvor du føler dig utilpas, det er der, hvor du vokser, og hvor du lærer dig selv at kende, hvor du lærer at sætte grænser for dig selv, eller lærer at sætte dine grænser over for andre. Så det er vigtigt at gå igennem de her situationer for netop at opbygge sig selv og sit jeg. Men det kan selvfølgelig være pisse svært. Det er svært, og det kræver virkelig mod at fortsætte. Især når det kan se lettere ud bare at gøre det, alle andre gør, og prøve at passe ind så meget som muligt. Fordi livet, det handler ikke om at presse sig selv, altså til at passe ind. Det handler om at hvile sig selv, så man automatisk passer ind, uanset hvor man er. Når du hviler i dig selv, så har du ikke brug for at passe ind. Men det der med at holde op med at føle, at man skal være perfekt, kræver virkelig, at man lægger mærke til alle de situationer, hvor at man føler, at der ikke er plads til, at man ikke gør det godt. Altså forstår du, at der ikke er plads til, at vi går fejl. Man kan ikke gå igennem hele sit liv, hvor man bare aldrig nogensinde lærer at elske sig selv. Altså, det er virkelig noget, man virkelig skal arbejde med, især når man er ung. Fordi så har du et længere liv, hvor at du elsker at være tilpas med dig selv, hvis man kan sige det. En god måde, man kan arbejde altså med det der med at holde op med at føle, at man skal være perfekt, eller skal være på en bestemt måde, det er netop at give sig selv plads til, altså for det første, give sig selv plads til at fejle, så man ikke føler, at man skal altid bare deliver. Altså, man skal altid komme til tiden. Man skal altid aflevere til tiden. Man skal altid, ja, I ved, hvordan det er. Sådan bare levere 100% hver eneste gang. Og det er meget umenneskeligt, for det er menneskeligt at lave fejl. Det er vigtigt, at du gør det, der gør dig glad. Så alle de gange, hvor du får muligheden for at vælge noget, som er for dig, og kun dig. Det er de tidspunkter, hvor du kan lave om på netop den følelse af at være perfekt. Jo mere du gør flere ting, som gør dig lykkelig, jo mere lærer du dig selv at kende, jo mere hviler du i dig selv, og jo mere lærer du sådan at give slip på alle de forventninger, som egentlig man kan føle, at man har her i samfundet, om det er over for ens forældre, eller ens familie, eller ens venner. Det er vigtigt at trække sig ud sådan, og se ens liv ud fra en fuld perspektiv. Og tænke og gøre sig nogle tanker om, er det det her liv, man gerne vil have? Er jeg lykkelig? Er jeg lykkelig? Er mine venner nogen, som løfter mig, som støtter mig, som elsker mig, uanset om jeg er glad, eller sur, eller deprimeret, eller hvad det nu kan være? Har jeg forældre, der støtter mig, der giver mig plads til at udtrykke mig, som hiver mig op, løfter mig op, i stedet for at sænke mig, altså i stedet for at holde mig tilbage? Ens netværk kan virkelig spille en kæmpe rolle i forhold til, hvordan man psykisk har det med sig selv. Derfor er det vigtigt at lægge mærke til, hvem er det, man omgås med, og hvordan påvirker det dig som person, og hvordan har du det med dig selv, når du er sammen med de mennesker. Så snart man lægger mærke til ens tanker og følelser om sig selv, og
og begynder på at arbejde hen imod, at elske sig selv og værdsætte sig selv og støtte sig selv og hæppe på sig selv, så er det først der, at man virkelig føler, at livet egentlig går i gang. At livet egentlig giver mening, og at man egentlig kan blomstre som en individ og føle, at nu har jeg en plads her på jorden. Jeg ved, hvad min rolle er, eller hvem jeg er. Det første er, at man kan virkelig sådan nyde livet fuldt ud. For der er ikke noget værre end at gå igennem livet, og du er din største fjende. Altså. Fordi du er der altid med dig selv. Altså, fint nok med, at der er nogen, der har noget mod dig, og som prøver at hænge dig ned. Men de mennesker kan du jo bare undgå. Dem kan du skære af. Altså, dem kan du bare lade være med at mødes med eller omgås med. Men den vigtigste person, som skal være din nummer et, som du skal få til at elske dig, det er dig selv. Det er seriøst dig selv. Fordi du er den eneste person, som du ikke kan flygte fra. Du kan ikke flygte fra dig selv. Så du kan lige så godt lære dig selv at kende. Og begynde at elske dig selv. Og begynde at passe på dig selv. Ikke? Gør alt det, som giver dig en dejlig mavefornemmelse. Alt det, der gør dig glad. Alt det, der får dig til at føle som om, at livet er bare det bedste. Ikke? Hæng ud med folk, som elsker dig. Som støtter dig, som ser dig som den du er, og ikke den de forventer dig at være. Og mine hænder er altid så beskidte, hver gang at jeg laver makeup, så ser det sådan her ud. Ja, det var så alt for den her video. Jeg håber virkelig, at I nød den, og at I gør jer nogle tanker om hvordan I har det sådan helt dybest inde. Og at I kunne bruge nogle af de ting, jeg talte om. Det er vigtigt, at du er din elsker, du er din støtter, du er din beskytter. Det er vigtigt, at du er nummer et i dit eget liv, og at du gør dig selv lykkelig. Fordi der findes ikke noget mere vedvarende lykke og støtte, end hvis den kommer fra dig. Så jeg håber virkelig, at I får jer en fantastisk dejlig dag. Tusind tak, fordi du så med, og husk at like den her video, hvis du nød den. Og vi ses i min næste video.